tops igen. Alt er super duper. Ej, hvor vildt, jeg elsker den sang. Alt er super duper. Husk altid at blinke af, parker mellem linjerne. Ja! Aflever tøj til rensning før 12. Læs dagens overskrifter. Glem ikke at smile. Husk altid at hæppe på det lokale sportshold. Ja, sportshold! Komplimenter skal altid gengældes. Hey, I ser flinke ud. Det gør du også! Drik mega dyr kaffe. Og værsgo, det bliver 195 kroner. Super duper! Alt er super duper. Fik I set, hvor er mine bukser i går aftes? Skat! Hvor er mine bukser? Klassisk aften! Så er der vejledning på vej fra centralen. Okay, tag alt, hvad der er underligt, og spring det luft. Alt skal se ud præcis som i byggevejledning. Hey, Marker, jeg skal bruge et 1x2 nøglehul. Er på vej, Michael. Jeg skal bruge 2x2 macaroni herovre. 2x2 macaroni kommer her. Værsgo, Kenneth. Nej, mere over. Jeg har sendt en gang en med klodserbinder i stigens side. Der kan du ikke se. Modtaget, Tage. Kan jeg lige få en mellempladsplads? Tak, Gry. Hey gutter, nu skruer jeg den her fast. Mander, jeg har det så godt lige nu. Jeg kunne synge den sang i timevis. 5 timer senere. Og man bare følger strøm.